Hvad så alle romkugler, og velkommen til den her YouTube-video. Undskyld, fordi jeg ikke har uploadet i så lang tid, men det er fordi, jeg simpelthen ikke har magtet at lave videoer. I kan simpelthen se, at jeg ser træt ud, eller nej, faktisk ikke, fordi jeg ikke har lavet YouTube i så lang tid, men jeg har bare ikke magtet det. Nå, men i dag skal vi simpelthen lave 5 ting, man kan lave i sommerferien. Og 1, det er altid bare at sidde og drikke cola. Det er det bedste i hele verden. Og så 2, man kan altid bare gå ned og bade, og så bare chille rundt med sine venner. Det er bare fucking fedt, og man bare har det godt og sådan noget. Og det er bare fucking fedt. Så ja. 3, det er simpelthen bare at bestille pizza udefra og spille Playstation samtidig og sådan noget. Det er bare fucking fedt. Og så 4, man kan tage på ferie og i forlystelser, så ja. Det er jo meget fedt. Og så på en dejlig 5'er, så skal man huske at drikke masser af cola. Det er jo lige det, jeg vil sige. Man skal købe is, og så bare spise det. Is er altid godt om sommeren. Og så bare sove i telt og sådan noget. Det er bare rigtig fedt. Nå, men det var det for den her video. Jeg håber, at kunne lide den. Hvis I kunne, så husk at smide like og subscribe. Og så er det bare romcool.